Hej alle sammen, så er vi tilbage igen. Victoria og Carsten laver trylleri. Victoria filmer i dag igen, så tak til hende. Det skal nok blive godt igen. Vi laver en klassiker i dag. Det tror jeg godt, jeg skal sige. Jeg tænker, mange af jer måske også har set den før. Men pyt nu med det, vi laver den alligevel. Den består af så en lille bitte fin ramme, hvor jeg har inde i et kort. Det er hjerteknægt, som I kan se. Jeg må godt komme lidt tættere på, så I kan se, hvad der foregår. Hvis vi putter hjerteknægt herinde i vores lille her, så kan vi køre den hele vejen igennem og i den anden side herover, sådan her. Og ved I, hvad vi så kan gøre? Så kan man faktisk gøre sådan her. Du ødelagde lige ham. Far, hvorfor ødelagde du ham? Kig på mig. Hvorfor ødelagde du ham? Jamen, det ved jeg ikke. Det er jo meningen. Så har vi delt ham. Ej, vi putter ham lige tilbage igen. Sådan der. Og så kan man knipse en gang, og så kan vi køre ham ud igen til siden her. Og så kan vi faktisk køre kortet ud og vise, at kortet er helt. Er det ikke ren magi? Vent, hvad, far? Ja. Det var alt. Det var et lille kort nummer, men de små tricks, de kan også godt være gode. Tak for den her gang. Må I have en magisk dag alle sammen. Hej hej. Magisk dag.